Jeg hedder Sisse Maj. Vi er blindtestet på sød på Gud og hver mand. Og Sisse Maj. Den var sådan blød, og så gik den ned og blev sådan lidt skarp. Ja, sød. Så hun bare også parrede den på sin mad. Hun har sådan lyse krøller. Så hun sad bare og skreg og grin. Sød. I håret, ned af sig selv på hænderne. Så har min onkel lært mig, at man kan kille pikken. Så kommer der mere sød. Så sidder hun og kilder pikken herop. Så kan man jo ikke andet end at blive glad. Når du blindtester sød, er du ikke i tvivl. Sød smager bedst, fordi der er forskel.